til øen Ithaka i Grækenland og er lidt af en gyser. Odysseus må nemlig flere gange kæmpe for sit liv, og når kun med nød og næppe hele vejen hjem til sin familie. Her hvor Lise samlede sin familie, var Emilie på rejse. I den første sang får jeg lidt mere at vide om ham og hans rejse. Vi skal også have nogle billeder, som hjælper ham hele vejen hjem. Odysseus er en gammel kriger på Grækenland. Han er på vej her på Troja, men kan få mange indvendinger på vejen hjem. Det skal vi høre om. That's
opdager de fremmedæderen 2 af dem. Næste morgen æder han 2 mere. Hvordan skal de andre slippe væk fra Polyphemus i livet? Det handler sang nummer 2. Polyphemus er en meget stor kæmpe. Han har et øje i panden. Det ødelægger Odysseus med et spyd. Han er søn af Poseidon. Han har 8 for, og han er meget stærk. You